Halløjsa alle sammen, så er det blevet den 24. december, og jeg vil altså bare rigtig gerne sige til alle grupper her, eller på alle kanaler her i vores lille video her, eller min lille video er det. Og jeg vil jo lige sige rigtig glædelig jul til jer alle sammen, og ja, der er jo sket en hel del, det er der. Og den sang, som I hører lige nu, det er jo så lige for at få lidt julemusik med i det. Og det er jo med... ja, det kan I nok høre. men altså, der er sket rigtig meget her igennem den sidste lange stykke tid. Og det var heller ikke ret længe, før det er, at jeg vender tilbage på Minecraft. På måske GTA, måske Destiny og måske også City Skylines. Det er i hvert fald de fire det er de fire vigtigste spil, sådan forholdsvis vigtigste spil, som jeg måske kommer tilbage på. Men i hvert fald en ting er sikkert. Minecraft kommer snart meget stærkt tilbage igen. Jeg håber, I alle sammen har en rigtig god jul, eller har haft en rigtig god jul med forskellige ting og sådan noget. Og I skal ikke tage det her julemusik, der her bør vi, men det er bare lige for at få lidt julestemning i gang. Jeg håber, I alle sammen har det rigtig godt derude, og jeg håber også, at i aften, at I får alle de julegaver, som I derude har ønsket sig. Og så selvfølgelig også det, som jeg har ønsket mig. Så jeg vil bare sige, ha' en rigtig dejlig jul, og vi ses allerede meget snart igen. Pas nu godt på jer selv derude, og hyg jer sammen med jeres familie, jeres venner, jeres kollegaer, alle sammen, og sørg for os at hjælpe hinanden derude. Kan I have en rigtig dejlig, fantastisk jul og juleaften. Vi ses meget snart igen. Hej hej alle sammen.